jeg sidder i dag sammen med Troels Brandt, der er forstander på Caris Efterskole. Ja, og Troels, jeg har nogle spørgsmål i forhold til affaldssortering her på skolen. Ja. Så hvorfor er det egentlig så vigtigt, at vi affaldssorterer? Og hvad sker der, hvis vi ikke får affaldssorteret? Altså helt grundlæggende er der jo en kæmpe omstilling undervejs. Det her med at passe på vores klode, passe på vores fremtid alle sammen. Og det starter jo virkelig med de ting, man kan gøre selv. Nogle af de ting, vi kan gøre selv, det er at passe på vores daglige affaldssortering. Det hedder kildesortering. Altså, hvad synes du selv om, at vi affaldssorterer? Jamen, vi har jo faktisk haft en opgave, fordi for ikke så længe siden, så var det sådan, at I havde alle sammen skraldespanden på jeres værelse. Og i de der skraldespande, der kom der alt muligt op i. Og så gik I ud, og så lagde det i containeren. Det vil sige, at det hele var samlet i en skraldespand. Og det gjorde det rigtig svært, når man skulle ud og sortere ud i en stor container derude. Så vi tænkte faktisk, kunne vi gøre noget andet? Kunne vi simpelthen tage de skraldespande, og så sætte nogle affaldsstationer op på de forskellige gange? Kunne I virkelig gøre noget for os som skole, men også vores bæredygtighed i samfundet generelt med et smæk? Så det prøvede jeg i år. Synes du selv, du er god til at få affaldssorteret, når du er her eller derhjemme? Det kan helt klart blive bedre, men klart, at tanken er der, at man skal gøre det, og man bør gøre det. Og det kan I også se i jeres egen sortering hjemme i privaten, at der kommer flere og flere kassetter, hvor man skal prøve at sortere sit affald. Tror du, det ville være nemmere for eleverne måske, hvis der blev sat billeder eller QR-koder op, som de kan scanne i forhold til, hvor de må putte deres forskellige skrald hen, så det ikke ender med, at det bare rører alligevel det samme sted, fordi folk er svært ved det? Helt klart, altså alle de gode råd, vi kan få jer elever til at gøre vores affaldssortering endnu bedre, det vil vi gerne have. Det skal I bare vide. Men jeg er helt med på, at der er noget, der skal forklares yderligere og gøres bedre, så er vi helt med på det. Tak. Det er meget at sige tak for jeres arbejde.